Yep. Så er vi kommet til Portugal, til Algarve-kysten. Og vi har lige fået vores hotelværelse. Og der kan I så se udsigten. Fra det ene værelse. Eller lejlighed, der er den nærmest. Nej, det er ikke en lejlighed. Men der er den okay udsigt her, synes jeg. Ja. Albufeira. Hvad er det? Det var det navn på byen, tror jeg det var. Ja. Det er så en fin udsigt her. Og hvis vi så lige laver en hurtig en her. Så sidder Mr. Man himself. Ja. Og nyder udsigten og gerne vil have en portvin. Mangler lige en portvin. Ja. Men Ikke mange portvin. Jeg synes da det er... Nu skal vi lige hen til at opføre sig ordentligt, det her kamera her. Men fin nok udsigt fra Algarve-kysten. Tak herfra. Og lige om lidt, så kommer der en med et andet værelse. For der er udsigten lidt anderledes.